3, 2, 1. I 2021, der kommer contract management til at sætte farver på ledelsesgangen. Vi tager kontrollen over kontrakterne tilbage og kommer til at bruge dem på en optimeret måde. Vi har alle sammen en eller anden adgang til kontrakter eller afhængige af kontrakter. Organisationerne har forpligtelser bundet i kontrakter og økonomi bundet i kontrakter. Lige nu er der rigtig mange, der ikke bruger deres kontrakter og måske slet ikke kender deres kontrakter. Og dermed har organisationerne svært ved at budgettere, lave strategier, planlægge og i det hele taget bruge sin organisation på den rigtige måde. Hvis man bruger kontrakterne på en fornuftig måde, så vil man også som organisation se, at man faktisk kan få en god værdi ud af det. Man kan bruge det strategisk og operationelt. Man kan bruge det til, at ledelsen får det som et planlægningsværktøj, og fremover vil kunne styre sin organisation og sin forretning langt bedre. Lige nu, hvis man bare gør det ad hoc og måske bruger rigtig meget tid på at finde de oplysninger, man skal bruge, man laver måske nogle egne opfundne regneark og ledelsesprocesser på det, så tager det for meget tid. Det kan vi optimere, og det kan vi ved at bruge kontraktsystemer som understøttelse til det her. Det er simpelthen sådan, at med systemunderstøttelse, så laver vi contract management as a service, eller vi laver i det hele taget kontraktstyring på en smartere og mere tidsoptimeret måde. Så det, man vil opleve, det er, at man får tid frigivet til det, som man rigtig, rigtig gerne vil bruge sin tid på, i stedet for at bruge tiden på at rode i gamle arkiver og ikke kun finde de informationer, man gerne vil have. Så hvis man har systemunderstøttelse til det her, så har man et værktøj, der gør det langt nemmere for ledelsen. Styre tid, styre processer, styre økonomi. Og det kan man ved at sætte strøm til det, ved at lave contract management i systemunderstøttelse. På den måde tager man kontrollen tilbage over kontrakterne. Man sikrer sin organisation på den bedste måde. Og min forudsigelse for 2021 er, at de organisationer, der rent faktisk implementerer contract managements værktøj, systemunderstøttelse på den korrekte måde, vil kunne spare mindst 10% på bundlinjen i sidste ende.